Altså jeg er Niels Krog, jeg er ingeniør, jeg arbejder syd for grænsen for det danske mindretal som energi- og miljørådgiver. I 69 kom jeg ind til det danske flyvevåben, blev indkaldt som almindelig rekrut dengang. Søgte at komme op på radarstationen oppe i Bækskov, der var jeg så i knap 6 år. Og i den tid, der har der været sådan forskellige ting på radarskærmen, som, den erfarne radaroperatør, der kigger på den skærm, siger, det er en fast genstand, men som opførte sig som en ikke kendt genstand kunne gøre. Det vil sige, fløj meget stærkt, eller drejede det meget skarpt, eller andre ting. Og det var sådan noget, som vi accepterede det. Det var sådan en igen. Præsenteret på den skærm, hvor jeg sad, der var det simpelthen en fast genstand. Og det er jo noget med den årrække, du har været der, fordi du lærer ligesom at skelne mellem en fast genstand og en ikke fast genstand. Altså, vi har fulgt fugletræk ud over Nordsøen, vi har været med til at fange smugler sådan med politiet i Haderslev, og vi har kunne følge jernbanen fra Vojens til Jærsdal, hvornår kørte toget, om det kunne køre præcis og sådan noget. Altså, det var ting, du ligesom lærte at sige, det er nogle ting, eller genstande. Men det var også genstande, som vi ikke kunne give en naturlig forklaring på, og de blev bare, det var sådan en igen. Og det, jeg må sige, jeg husker mest, og ligesom præcisere lidt mere mest, det er den morgen der, som politimanden op ved Haderslev, han blev stoppet. Der var jeg på vagt den natdag, og der havde vi noget på radarskærmen, som jeg siger, var en fast genstand. På min radarskærm ud, som om det var en fast genstand, og den opførte sig som en fast genstand. Jeg husker det, fordi det havde jo været skrevet meget om den politimand deroppe, hvordan han oplevede det, men altså, det var ikke noget, vi snakkede om dengang med flyvevåben, at man havde sådan noget. Altså det er sådan, når du sidder ved en radarskærm, så har du en planradar, som cirka sådan i diameter, og den kører der sådan en elektrode rundt hver 12 sekunder for et omgang, og den giver så, hvis den rammer et eller andet, en sky, en fugl, en flyver, en fast genstand, så giver den et ekko tilbage. Og hvis du ved, det er en fugl, så er den lidt ulden i kanten, fordi det er jo gerne en større flok. Det er sådan ikke en fast kant, de har en flok fugle jo. Hvis det er en flyver, så er det jo en fast genstand, som har en given størrelse, og den giver et fast ekko. Men en kendt flyver, den flyver jo med en maksimal hastighed, altså over en vis hastighed, der kan den ikke flyve. Og under en vis hastighed, der kan den ikke flyve. Og den kan heller ikke lige pludselig flyve meget stærkt i den ene retning, og så i løbet af 12 sekunder til næste radarstråle kommer rundt, flyve i en anden retning med samme hastighed. Og det er de ting, man ligesom må sige, jamen det var noget, der var der. Nogle gange så er vores teknik, at det kunne være radarstøj, eller det kunne være ekko fra et eller andet, som vi ikke kunne definere. Og det lærte vi simpelthen at se bort fra. Altså det var jo sådan, at når vi for eksempel havde nattevagt, så begyndte vi klokken 5 og var færdige klokken 8, og så stoppede vi gerne der med en morgenbriefing, og hvis det så havde været et eller andet, så fik vi jo at vide, for vi var jo alle sammen godt klar over, at vi sad et sted, hvor det var meget hemmeligt. For det var jo en kritisk tid dengang, hvor vi holdt meget nært øje med russerne, og så fik vi at vide om morgenen, at det snakkede man ikke om. Det blev ikke direkte forbudt, men altså man snakkede ikke om det. Sådan var det bare. Altså det var jo sådan, at vi sad jo i hold om natten, og det var jo altid vi var en flok operatører, og så var det en, der havde kommandoen. Det kunne være en sergeant, eller en oversergeant, eller en løjtnant, eller lidt andet, og så var det nogle værnepligtige, og måske nogle værnepligtige sergeanter, og så nogle fra det kvindelige flyvekorps, som var der. Det var også, der var operatører, og sad ved skærmen, og de andre, de havde ligesom kommandoen. Og det er klart, når de sådan var færdige, vi havde haft et eller andet, som var unormalt, blev det jo diskuteret sådan mellem de vagthavende for hver hold, at det havde været sådan et eller andet, og så kom så chefen for hele vagtholdet om morgenen og sagde, vi vidste godt, det måtte man ikke snakke om, altså det var heller ikke hver gang, det blev snakket om, at man ikke måtte snakke, men altså det var sådan underforstået, at det var noget, det var hemmeligt, og det snakkede man ikke om, fordi det gjorde man bare ikke. Altså det er helt givet, at hver person, som sidder ved en langdistanceradar, det er forskelradar, dem du har i lufthavne, for eksempel Kastrup, de går jo kun ud til 15-20 km. De vil nok ikke se sådan noget, men dem, der sidder ved langdistanceraderne, som når ud til 200-300 miles, de vil på et eller andet tidspunkt i deres karriere se nogle ting, som de ikke kan forklare, men som opfører sig, som giver ekko på skærmen,
som om det er en fast genstand. Men den opfører sig på en eller anden måde, sådan at man siger, at det kan ikke være en naturlig ting. Det kan så være elektroniske ekkoer, det kan være mange ting, men som operatør, der siger du til dig selv, det er den fast genstand. Altså, nu er det jo 30 år siden, jeg var inde med militæret, og det har været så meget snak om de ting, og det har været flere gange været snakket om den politimand i forskellige blade, og det gør, at man ligesom bliver mindet om det en gang imellem, at det er et eller andet. Og der er også andre, der påstår at have set noget. Altså, jeg påstår ikke, at jeg har set nu, for jeg har set på min radarskærm en fast genstand. Hvad det har været, det ved jeg ikke.